Jamen her er jeg i gang med at lave en træcykel. Jamen hensigten den er da, at jeg skal komme ud og cykle på den på et tidspunkt. Og hvorfor har jeg valgt at lave en cykel ud af træ? Jamen det er udfordringen, nysgerrigheden. Kan det lade sig gøre? Jeg har været hen og boret ud her i stillet, fordi at cyklen den simpelthen blev alt for tung. Jeg skal efterfølgende have lavet klar til et styr, og der skal gøres klar til en forgaffel. Sådan der. Og min idé er da også, at hjulene også skal være lavet af træ. Og hvordan kæden kommer til at fungere, det må tiden vise. Men sjovt er det. Hvad siger dine venner, når du fortæller, at du er i gang med at cykle en træcykel? Ja, men de tænker, jamen træcykel, de tænker, hvorfor? Og jeg tænker, jamen hvorfor ikke?